Mit navn er Rasmus Bak Stefansen, og jeg kommer fra Aarhus Universitet. Der arbejder jeg til daglig på Center for Kvantitativ Genetik og Genomforskning nede i den gule bydel i Aarhus. Og min baggrund for at stå her i dag, det er, at jeg har en Ph.D. for QGG, og så har jeg også, nogen har måske kender mig tidligere fra mit arbejde i SEGES, hvor jeg har arbejdet 3 år i avlsværdivurdering. Og jeg er blevet spurgt, om jeg vil komme og holde et oplæg her til i dag omkring, hvor langt vi er med at gøre avl til et klimavirkemiddel. Det er jo meget op i tiden i forhold til det her med den grønne trepart, og den starter vi lige så stille ud med, ikke fordi vi skal tæske langhalm på den, I kender den allerede, og sikkert bedre end jeg gør, men der er det her en ambition om, at vi skal reducere CO2-ekvivalenter. Jeg kommer tilbage til det begreb, hvad det betyder, og så i forhold til den her, der er den afgift på husdyr. Og tanken er så noget af det her skal tilbageføres til, som omstillingsstøttepulje for grøn omstilling. Men det der faktisk er, et er afgiften, men hvad jeg også fornemmer derude, som er rigtig stor fokus, det er det her med omlægning af mange arealer til, som i dag bliver brugt til at producere grovfoder til køerne, som skal enten rejse skov på, eller tages helt ud i forhold til minivådområder, eller de her kulstofrige lavbundsjorder. Men for lige at kridte banen op i forhold til det her CO2-ekvivalenter, det er nok et begreb, jeg har hørt meget, men det kan måske stadig være sådan lidt, hvad betyder det? Vi har 3 primære klimagasser fra dansk landbrug. Det er kuldioxid, altså CO2, som vi kender den, der kommer fra vores biler. Vi har metan, som kommer blandt andet, når en ko bøvser. Og så har vi et lattergas, som mest kommer fra markproduktionen. Den måde, man så typisk vægter det sammen på for at lave det her CO2-ekvivalent, altså for at så vi ikke sammenligner pærer og bananer, men den samme frugt, det er, at vi har et global warming potential, altså hvor meget har den her drivhusgaseffekt på drivhuseffekten i en 100-årsperiode. Det er tit den, som IPCC, de bruger 100 år typisk, men der er også en 20-års, og det er der, vi ser CO2, den er konstant, den er ret nedbrydes meget langsomt ud i atmosfæren. Hvorimod metan, I kan se, der er en stor forskel på, om vi kigger på et 100-års perspektiv med 28 versus 84 på et 20-års perspektiv. Det er fordi, at metan omsættes i atmosfæren ned til kuldioxid eller CO2, og så har vi igen lattergas som et ekstremt potent klimagas med omkring de her 260 i global warming potential. Og det, der er vigtigt at sige, at nu nævnte jeg det, at metan oxideres i atmosfæren, det betyder så også, at hvis vi kan lave kortsigtede effekter, altså reducere metanen kortsigtet, så har vi en stor effekt på drivhusgaspåvirkningen, eller drivhuseffekten. Men det er også vigtigt at sige, at køer bidrager ved, at de bøvser metan, de bidrager ikke til akkumulering af CO2 i atmosfæren, fordi man kan sige, en ko, når hun kan bøvse metan, så bøvser hun noget kulstof op i metan, og det bliver så igen optaget af planter, som så bliver brugt igen til at fodre koen og køre i den her kulstofcirkel, hvis man kan sige det. Det, der så er udfordringen, det er, at metan er så potent en klimagas, og det er faktisk det, der er udfordringen ved metan. Godt. Hvis vi så prøver også at kigge på, hvor kommer klimagasudledninger fra kvæg, landbruget udgør i dag omkring 27% af Danmarks CO2-ekvivalent udledninger, hvoraf landbruget udgør 52% af de her. Hvis vi kigger ind på budgettet for en ko, altså hvor meget hun udleder en ko med opdræt i gennemsnit, det er det her bagved mig, så kan vi se, at 46% står af metan. Mange tror faktisk, at metan fylder mere, men det er faktisk kun 46%. Og her kan vi så nå et avlsmøde, der kan vi faktisk sætte ind med direkte avlstal for metan, det kommer jeg tilbage til. Men faktisk kan vi også sætte ind med indirekte avl på de andre, fordi vi har det, hvis vi kan minimere, nu har sparet foder lige været nævnt i den forrige session, kan vi reducere behovet for at producere foder, så bliver vi også mere klimaeffektive, eller få dem til at holde længere køerne. Godt. Hvis vi så, nu har vi ligesom ridset banen op, hvad der bliver udledt for køerne. Hvis vi så snakker ind i det her med, hvad er et klimavirkemiddel? Hvis vi starter med at sætte det her op, vi siger, at det her er en udledning på en besætning i dag, så har man så sagt, at vi har en baseline, altså det er det år, et referencepunkt, som vi regner til, det er der, vi siger, det er den gennemsnitlige udledning for de danske kvægbedrifter. Og bundfradraget, det er den, vi gerne vil under på de 60%. Det er der, vi skal komme ned med vores udledning for den her eksempelbesætning. Den her besætning kan så vælge et klimavirkemiddel 1, der så vil sige, den tager noget af vejen. 2, den næste, det kunne fx være biogas, at ens gylde går til biogas, eller man bruger nogle foderadditiver. Og vi har også igen en tredje, som også kunne være avl eksempelvis. Og så kan man sige, hvis man så kommer under den stiplede linje,
så er der ikke så skal man ikke betale den her CO2-skat. Og det er sådan set det, der er lidt af tankegangen bagved det. Og så kan man stille sig spørgsmålet, hvordan bliver de her klimavirkemidler identificeret? For de er faktisk i dag, der er ikke nogen godkendte klimavirkemidler, som det er lige nu, fordi at vi har ikke fået sat det hele systemet op til 2030, hvor det skal implementeres. Det, der bliver kigget rigtig meget til, det er den her rapport, som mine kollegaer og jeg udgiver hver år, har den haft tradition for. Den hedder KVIK, og det står for Virkemidler for reduktion af klimagasser i landbruget. Og vi har lige faktisk udgivet her sidste efterår, den fra 2025, og det er bestilt af Styrelsen for Grøn Arealomlægning og Vandmiljø, altså det, som nogle kender her som SKAV. Men i forhold til at administrere skatten, det kommer så til at ligge over ved skat, at det er dem, der skal administrere det, og ja, det vil jeg ikke bevæge mig så meget ind i, det er nogle helt andre regler. Den opdateres årligt fra AU, og virkelig Fødevareministeriet bruger det rigtig meget til som vidensgrundlag for, hvad retningen, eller hvor er det hvilke virkemidler er der ude på kvægbedrifter, eller også, grisegårde. Nu har jeg prøvet at være med et enkelt år. Det er en rigtig lang proces i forhold til at få lavet den, og der er rigtig meget arbejde, der ligger i fagfællebedømmelse, at vi får verificeret det korrekte her, og også vurderet, hvad er effekterne af de enkelte klimavirkemidler. Men også ikke mindst det her med sideeffekter, det tænker jeg også, der er højaktuelt i forhold til det, vi har været igennem i efteråret, at det er vigtigt, at vi kigger ind i, hvad er sideeffekterne på eksempelvis dyrevelfærd, biodiversitet. Hvis man så kigger ind i, hvilke klimavirkemidler er der lige nu identificeret, eller der er på vej, så er der generelle ændringer i foderrationen. Vi har øget fedt i rationen, så er der det her med metanreducerende tilsætningsstoffer, kaldes det. De fleste kender nok Bovaer, men der er også andre, såsom nitrat og tang er nævnt. Tang, det aktive stof, det er bromofon, man meget fokuserer på i udlandet. Og så har vi til sidst faktisk genetisk selektion ved malkvæg, som jeg har været bidraget til, hvor vi har en effektvurdering på 1% pt. Årligt. Og hvis vi kigger ind i andre emner, så er der også husdyrgødning, såsom biogas, forsuring. Vi har afgrødeproduktion, der er det pyrolyse, man kigger ind i, mellemafgrøder, og vi har også arealanvendelse, såsom kan man tage vådområder ud eller drive skovlandbrug, er også nævnt. Dem vil jeg ikke beskæftige mig så meget med, det er nogle andre, der må stå på mål for dem. Hvordan implementeres og evaluerer vi så klimavirkemidler? Det her, det er mit bedste bud, og igen, det er ikke skåret i granit, fordi det er igen noget, en rejse, vi er på vej i, vil nogen kalde det, i forhold til, hvad der skal ske i 2030. Fordi ministeriet er ved at forberede sig på det her nu, og der er jo spørgsmål om, hvordan administreres afgiften, og hvordan indlemmes nye klimavirkemidler. Det, der er lagt op til nu, det er, at universiteter, virksomheder kan melde ind på, at vi har et klimavirkemiddel, fint, men så er der en proces, der vil skulle sættes op og gå i gang for at kan evaluere, fordi alle kan jo komme og sige, at jeg har noget, der virker her, men det skal jo selvfølgelig evalueres af eksterne, af den effekt nu også, som de påstår, den er. Og der står også, nu skriver jeg det her med, at klimavirkemidler også skal have det, vi kalder et højt technological readiness level. Det betyder altså, teknologimæssigt skal virke den her, hvis vi fx tager et foderadditiv, man tester af, et af, at du har testet den af i forskningsmiljø, men du skal jo også ud og teste den af, og så du kan kommercialisere det. Og her er det ikke fastlagt, hvordan avl evalueres endnu som klimavirkemiddel. Og med evaluering mener jeg, hvordan kvantificerer vi bidraget for avl, fordi hvordan skal vi regne den ud? Altså er det et gennemsnit af hunddyr, af køerne, af de tyre, vi bruger? Hvilket år skal vi sætte som referencepunkt? Og også specielt det her, Jan han viste det også så fint med, at vi har den her akkumulerende effekt. Hvordan er det, vi skal tage højde for det? Og det vil jeg sådan set bruge det næste slide på lidt at vise jer. Jan han viste et slide, der minder utrolig meget om det. Men hvis vi har op af y-aksen, der har vi emissionen, og ud af x-aksen har vi så tiltagene. Den højeste bjælke, der har vi ikke gjort noget. Vi kører bare videre, som vi gjorde i går. Så kan vi vælge at sige, at vi bruger et fodadditiv, som så reducerer. Det er konstant, men det er kun midlertidigt, mens vi fodrer. Fordi lige så snart vi stopper med at fodre med det her, så går emissionen tilbage til det, den var. I hvert fald med den viden, vi har i dag. Hvorimod med avl, nu har jeg vist den modsatte trappe af, man har vist for ydelse eller økonomi, der har vi vist, at vi går op ad en trappe, men her vil vi jo gerne reducere. Så der vil vi for hver generation avle 1%, som det er lige nu, lavere udledning år for år. Men det, der er vigtigt, det er jo så at sige, jamen fra vi starter her, ned her, jamen, så er der hele det her areal under kurven, eller under linjen, som vi så har hentet. Og det gode ved avl er også, hvis vi så stopper med at avle for det,
jamen så er det en vedvarende effekt. Det er en permanent effekt, vi har avlet ind i populationen. Og faktisk har man allerede gjort meget i kvægbruget ved at avle efter ydelse. Så har vi formået, hvis ud af x-aksen, der ser I ydelsen per årsko, og op af den anden akse, der ser I, hvor mange CO2-ekvivalenter er der per kilo mælk. Altså minder meget om det, Arla har i deres incentive model. Og ved at bare øge ydelsen, så kan I se på den her kurve, der har vi allerede hentet utrolig meget. Men det der er udfordringen med det ydelsesniveau, vi har i dag, og den er jo ikke engang med for Danmark, kan man sige, den slutter ved 9.000 kilo mælk, der når vi et plateau, hvor vi er nødt til at tage fat i nogle andre værktøjer. Vi kan ikke bare øge ydelsen for så at gøre den her mindre. Det er simpelthen ikke effektivt nok. Og hvorfor sker det? Det sker, hvis man ser den samme kurve, bare det vi kalder den inverse. Så her har I ydelsen igen ud af x-aksen, og så har I metan per ko per år. Når vi øger ydelsen, jamen så øger vi også metanproduktionen. Og det er sådan set det, der spiller ind nu. Det er derfor, den anden plot af, figur, jeg viste, ser sådan ud, som den gør. Den har det her plateau ved høj ydelse. Godt. En ting, jeg tænkte, jeg vil tage med i dag også, det var at forklare forskellen. Jeg tænkte, det er ret vigtigt at have med på det her forskellen på produktion af metan og intensiteten af metan. Det er to meget forskellige ting. For det er også vigtigt i forhold til, hvad er det, vi skal avle for? Hvad valg er det, vi skal tage i forhold til at inkludere et eventuelt indeks i NTM? Der er den mulighed, at man kan reducere de absolutte emissioner i gram per dag. Det er tit det, der er meget fokus på i mange opgørelser. Og hvis vi sagde det, nu lægger vi fuld fokus og reducerer metanemissionen per gram per dag, det vil vi opnå. Men vi vil samtidig også få en mindre produktiv ko, fordi at hvis vi ser på den her figur, jeg har taget med, den kan godt være lidt svær at se, for jeg er hernede bag i, men det vi har her, det er ydelsen i EKM per dag, og så har I metanproduktionen. Minder lidt om den, jeg viste før. De hænger meget lineært sammen. Altså når vi øger ydelsen, så, eller hvad skal man sige, hvis vi vil reducere metan, så betyder det også, at vi vil sænke mælkeproduktionen. Så derfor kan man sige, at reduktionen i absolutte emissioner, det vil reducere produktiviteten per ko. Det vil ved en konstant mælkeproduktion på sektorniveau faktisk kunne betyde, at metanemissionen stiger for hele sektoren, så man rykker sig faktisk ikke rigtigt, i værste fald. Den anden er intensitet, og der kigger vi ind i CO2-ekvivalenter per kilo mælk, eller metan per kilo mælk, som kan I også opstille. Hvis man avler for den, eller gør den bedre gennem avl, så ser vi, at intensiteten forbedres, og det kræver færre køer til at vedligeholde en konstant sektorproduktion. Altså at dansk kvægbrug vil kunne vedligeholde, hvis de vedligeholder mælkeproduktionen, så vil vi få en lavere udledning per kilo mælk. Det er vigtigt dog at sige, at hvis man tager den her tilgang til det, så vil man ikke nødvendigvis få en lavere metanemission per ko. Men det er jo, ja. Og det er derfor også i tit til Arla, det er også den, man siger, Arla er gået med i deres incentive model, fordi her der får vi en mere effektiv produktion, altså en lavere udledning generelt. Og det er også den, kan man sige, vi lægger op til. Det kan være en rigtig god en at evaluere på, hvor går vi hen af med avlen. Og så på det næste slide kan man så sige, så siger jeg jo så, nej, men det er ikke den egenskab, vi skal putte ind i avlen. Og hvorfor det? Fordi ratioegenskaber er ikke fordelagtige at inkludere i NTM, fordi I har CO2, altså det her, vi kunne have metan per kilo mælk eller kød, og i og med, at vi allerede har y-indekset, der skal gøre, at vi får højere ydelsesfremgang, så får man det, vi kalder double counting, altså I tager det med 2 gange, og det vil vi helst undgå, når vi snakker kvægavl. Det, man så er løsningen på det her, det er det gode, der er faktisk en løsning på det her, det er at inkludere i stedet for noget, vi kalder et residualt metanindeks i NTM. Det betyder, at man kan avle mod den del af metanemissionen, der ikke kan tilskrives mælkeproduktion. Det er cirka 30% af metanemissionen er relateret, som vores resultater viser lige nu, er relateret til produktion. Det vil sige, at vi har stadigvæk 70% at selektere for og lægge selektionspres på. Og hvis vi skal drage nogle pendanger, det her det er den samme tankegang, vi ser i sparet foder, eller det, som Lactanet i Canada kalder metaneffektivitet. Men man kan sige, hvis man vælger at putte residual metan ind som et indeks i NTM, det betyder ikke, at vi ikke samtidig kan konstruere et klimaindeks, altså sådan en ratioindeks, som jeg vil komme tilbage til. Ja, godt. Hvis vi så skal køre lidt ud i helikopteren og prøve at kigge på, hvor har vi så avlsvillige tal for metan, fordi hvis vi skal introducere et metanindeks, betyder det også, at vi skal jo faktisk have det. Og hvor er det, der er nogen henne globalt? Lige nu har mange af jer nok hørt om det kanadiske mælkespektre metanindeks,
der blev introduceret i 2023. Canadierne har stadig valgt at sige, at vi startede med et MI-indeks, men de har nu opsat omkring 69 sniffer rundt om i Canada, faktisk spredt ud over det meste af alle de kanadiske stater, for Holstein, Jersey og Ayrshire, men klart flest sniffer tilknyttet Holstein-besætninger, og så har de også 4-3 green feeds ud at køre på kommercielle gårde. I Danmark, Sverige og Finland blev der lanceret for Holstein et metanindeks fra maj sidste år, og i år forventes Jersey og Rød at komme med, og vi har en kapacitet på omkring 65 sniffer ved Holstein, Jersey og Rød, og der kan man se, jeg mener det var sidste år, lavede vi på omkring 38, som var mest finansieret af fondsprojekter og Viking Genetics, og så har vi så haft held med det her Global Methane Genetics program, hvor vi har fået yderligere 12 sniffer, plus Dansk Holstein har også været inde og give 10 sniffer, og Jersey Support 5 sniffer. Og så også i den afdeling, hvor jeg kommer fra, har vi lige i år også installeret 2 green feeder. Godt. Og til sidst, også lige for at nævne selvfølgelig, så har vi også Holland, som også lancerede deres metanindeks i maj 2025 for Holstein med brug af 87 sniffer eller ude i besætninger. Det var lige meget kort, ved jeg godt, omkring, hvor har vi metanafsæt i tal lige nu. Og der er også andre, men jeg valgte at fokusere på dem. Men i forhold til at gå mod, kan vi konstruere et indeks, der kan sige noget om mine køers udledning per kilo mælk. I Canada har de introduceret et indeks, der de kalder GHG-indeks, som viser, hvor mange CO2-ekvivalenter er der udledet deres dyr i gram per dag. Så det er ikke relativt til produktion. Det de får effekter af, jeg vil gerne fokusere på den venstre del af den her figur. Den grønne, det er, hvor mange CO2-ekvivalenter totalt de har bidrag til, når man summerer. Så de får bidrag fra HerdLife, det er det, der svarer til vores holdbarhedsmodel. Der er et lille bidrag, så har vi et bidrag fra fodereffektivitet, et bidrag fra deres metaneffektivitet, men den klart største effekt ligger på kropsstørrelse, altså det, de kalder body maintenance. Canadas lavest hængende frugt for at avle mere klimaeffektive køer, det er ved at reducere koststørrelsen. Yes. Og så kan man sige, at den er så ikke relativ til produktion. Kan vi så gøre det? Det korte svar er ja. Nu har jeg prøvet ikke at tage for mange formler med, men, og alligevel er ikke lykkedes, men det vi har gjort, det er, at vi har lavet et klimaintensitetsindeks, var målet. Så over brøkstregen, der har vi den totale udledning af CO2-ekvivalenter. Der har vi bidrag fra sparet foder, metanindeks, holdbarhed og EQM, altså ydelse, Y-indekset, og så har vi igen EQM under brøkstregen. Hvorfor er EQM begge steder? Det er jo fordi, som jeg viste jer, når vi producerer mere mælk, så skal vi også tage højde for, at der skal komme en højere metanudledning. Så det er derfor, den er begge steder. Og det her klimaintensitetsindeks vil så kunne i teorien udtrykke, hvor mange CO2-ekvivalenter en ko eller en tyr vil producere afkom, der udleder per kilo mælk hjemme på jeres gårde. Og det kan sammenlignes fuldstændig med NTM. Bare i stedet for, at man bruger økonomiske vægte, så bruger vi koefficienter eller vægte. Og faktisk har vi et projekt, der lige er startet her i januar, som har til mål at prøve, hvordan vi kan skrue sådan et klimaindeks sammen. Men vi har faktisk testet ideen af med Seges innovation. De var så flinke at prøve, jeg udlagde ideen, og så gik de hjem og testede den af. Og det I ser her, det er på danske besætninger. Så det I har nede i bunden her, det er den gennemsnitlige NTM på besætningsniveau. Og så heroppe, der har vi det her klimaintensitetsindeks udtrykt i CO2-ekvivalenter per kilo mælk. Så I kan se, at det spreder sig fra 1,1 til omkring 1, og Arlas gennemsnit er på 1,05. Det vil sige, at vi har nogle besætninger herude. Det er i hvert fald ikke, det er helt åbenlyst, at de ikke avler efter NTM. Og vi ser også, at der er en meget lineær sammenhæng mellem NTM og det her indeks, vi har konstrueret. Så NTM, som den er skruet sammen i dag, vil avle mod, at vi har en lavere udledning af CO2-ekvivalenter per kilo mælk. Og man kan sige, at hvis man tog de her besætninger og rykkede herover, de vil få en omkring en 3-4% forbedring, bare alene ved at ændre valget af tyre. Men jeg vil gerne understrege, at det her det var blot en idé, jeg fik sidste år, og så testede vi det af. Og vi har ikke engang prøvet at skrue på det endnu, så jeg tænker, at det er et rigtig godt første forsøg. Hvis vi skifter til det her med, hvordan de her klimavirkemidler, vi snakker om avl som klimavirkemiddel, hvordan kan det påvirke, så kvik betyder her klimavirkemiddel. Hvad betyder det for vores forestående NTM-revision?
Vi ved, at CO2-afgiften vil få indflydelse på nuværende økonomiske værdier, fordi der er en skat på vej, samt vi har et metanindeks. Igen, det er vigtigt at sige, det er jo noget forudsætning. Den her økonomiske værdi for avl er, at der er en CO2-afgift. Den er jo kun til stede, hvis det er man kan sige, at man får avl godkendt som et klimavirkemiddel. Dertil kan man sige, at der kan også komme betaling for mejerierne. Vi ser i Holland, har der været arbejdet med i Friesland Campina, at de inddrager avl som en del af deres afregningsmodel, og der er også snakket i Arla omkring det. Plus, der er også noget, vi kalder non-market values. Man kan sige, at man ude i raceforeninger vælger at sige, at den her egenskab giver vi ekstra vægt. Og vores indledende analyser indikerer, at vi bør introducere det, vi kalder en residual metanindeks i NTM, for at undgå, at vi får den her sammenhæng over til ydelse. Lidt lignende det, man gør i Canada, og så er det også en utrolig elegant måde at introducere en egenskab på, der ikke har den højeste sikkerhed. Nu kom spørgsmålet også til Jan tidligere i forhold til sikkerheden på sparet foder. Vi havde jo lidt den samme manøvre der, med at man arbejdede så op i sikkerhed på et nyt indeks. Til sidst her, de sidste resultater, lover jeg så i forhold til kødkvæg til malkvæg, at kan det også være et klimavirkemiddel. Vi ser, at det vinder utrolig meget frem. Omkring 30% af de danske køer insemineres med kødkvæg. Og det er vigtigt at sige, at det bør også kombineres med, at man gentester og bruger kønssorteret sæd for at få det maksimale ud af det. Og det, der er lidt interessant her, det er, at vi reducerer CO2-ekvivalenter per kilo kød, så nu går vi lidt mere over på kødsiden, med over 50% sammenlignet med, traditionel ammekos kødproduktion. Og det er jo ikke fordi, jeg skal sige, det er jo vigtigt at sige, det er jo i en klimasammenhæng. Der er så nogle andre ting, som kødkvæg kan i forhold til biodiversitet, men for at nævne det, hvis vi tager kun klimabrillerne på, så er det her en utrolig effektiv måde at producere oksekød på. Og dernæst, så kan det øge holdbarheden af køerne at bruge kødkvæg til, malkkøerne. I et tysk studie, der er vist bag ved mig her, nogle grafer, der har man opdelt besætninger efter, hvor meget kødkvæg brugte de. Og den øverste røde linje, der har besætningerne brugt over 20% kødkvæg. Og det er vigtigt at sige måske her, det her det er udsætningsåret for køerne, så det år køerne afgår. Og så har I den produktive levetid op ad her. Det vi ser, det er, at besætninger generelt med høj anvendelse af kødkvæg til malkvæg, de ligger over besætninger med lav anvendelse. Og vi kan faktisk se, at de går mere og mere fra hinanden hen over tid. Og vi har faktisk, jeg havde en kandidatstuderende sidste år, der lavede en lignende undersøgelse på danske besætninger. Så i jeres data, det vi har her, det I skal fokusere på den røde kurve. Vi har anvendelsen af kødkvæg i besætningen hen og her, så herhen er vi over 30%, og hernede har vi besætninger, der overhovedet ikke bruger kødkvæg. Og så har vi den produktive levetid her, og vi ser en meget klar lineær sammenhæng mellem det her. Så faktisk forskellen fra 0 til over 30%, der er over 150 dages ekstra levetid eller produktiv levetid på køerne. Så nogen af jer vil sige, Rasmus, det er jo ikke bare fordi jeg bruger kødkvæg, at jeg får mine køer til at leve længere. Nej, men det er mere de beslutninger omkring at bruge kødkvæg, der gør, at køerne lever længere. Så opsummering af det her indlæg i forhold til, hvor det første spørgsmål var, hvor langt er vi med at gøre avl til et klimavirkemiddel. Jamen, avl er allerede en del af Kvik 25-kataloget fra EU, så den er inde på kandidatlisten, kan vi kalde det. Men der er stadig meget arbejde frem mod 2030 i forhold til implementering. Der er et stort potentiale i avl som klimavirkemiddel med den her 1% årligt. Fordi hvis vi tager det her lange seje træk, og vi har også nogle mål frem mod 2050, der kan avl virkelig spille en vigtig rolle, i og med at den har den her akkumulerende effekt. Det er dog vigtigt at sige, at det skal godkendes og anerkendes som en klimavirkemiddel, eller I vurderer, at den har den her non-market value i NTM. Det er muligt at beregne sikre avlsvige tal for metan i dag. Vi har allerede mange dyr bag ved det, og vi har avlsvige tal forventeligt for alle racer her i 2026. Det, der dog er det vigtigste, det er, at vi har mangel på incitamenter til, at I kan måle det på ko-niveau. Lige nu er det drevet meget af projekter og industrien. Så kunne der opstå en mulighed for, at I kunne bruge det til dokumentation eller et eller andet, vil det være gavnligt i hvert fald for avlen. Og så er der også behov for mere forskning på de her afledte effekter. Hvad er det, vi ændrer ved dyrene, når vi avler mod lavere metan, samt et klimaintensitetsindeks. Og mit sidste slide lidt sådan for at komme op med, hvad kan I så gøre anderledes i dag eller i morgen, når I går hjem i forhold til insemineringsplanen. Man kan jo starte med i hvert fald at vælge de ringeste tyre fra på metanindekset. Under forudsætning af lige nu er det ikke det mest sikre indeks, men man kan starte der.
Tillæg indirekte egenskaber større vægt i jeres inseminationsplan, såsom sparet foder, holdbarhed, funktionalitet. Men jeg vil stadig appellere til, at avl fra NTM, som jeg også viste i resultaterne, er det, der både kan give en økonomisk fremgang, men også have en effekt på klimaintensiteten. Og husk, direkte avl her altid er mere effektiv end indirekte. Og til allersidst vil jeg slutte af med også, at i forhold til de strukturelle ting på jeres besætning med brug af kødkvæg, vil også kunne spille ind i det her. Det var ordene. Nu har jeg ikke engang styr på tiden. Men, Jeg kan se, at Rasmus er så effektiv, at han har ventet 4 minutter. Så det vil så sige, at han skal ikke skylde for, at vi starter lige 5 minutter senere. Så der er tid til det spørgsmål, der skulle være nogen, der har noget til Rasmus, der egentlig går ned til mikrofonen. Den der baseline, som man går ud fra, hvordan ja, hvordan man den der baseline er vist lidt i starten. Det vi også, det vi ved med snifferen, den er under påvirkning af den, nu tror jeg starter et sted, jeg ved ikke om alle af dem kender den der green feeder. Det er sådan en, der er bedre til at måle i gram per dag. Snifferne måler koncentration af metan. Ja. I også den green feeder, ja. De er bedre end snifferen, vil jeg sige til ham, og du kan sige, at du kan ramme niveauet per dag, altså hvor meget dine køer udleder, ikke også? Men man vil stadig sige, at det der er det, vi kalder gold standard, altså det bedste, det er respirationskammerne i Foulum. Det er dem, som IPCC læner sig mest op af nu, men vi arbejder selvfølgelig på, at de her metoder bliver gjort bedre, også at snifferne kan blive bedre til at ramme gram per dag. Lige nu, det der er vigtigst for os, det er at få identificeret, hvad er forskellene mellem dyr, altså hvad er det for nogen, der udleder mere end andre, og så avlsværdi vurderer det. Men et af målene er også selvfølgelig, det ved også, der er med i vores Unimit-projekt, at kan man komme med nogle bedre, besætningsforskelle, rapporteringer ind til de nationale opgørelser. Jeg håber, det var svar på de spørgsmål. Godt, men skal vi så ikke lige Rasmus hånden her, så sige tak for